Hej så, til hygge igen. Ja, nu sidder vi i bilen, Og vi skal snart køre. Chaufføren skal bare lige være klar. jeg har ingen skubber. Jeg tager også lige med. Hey, skal vi ikke... Nej, vi kan ikke lave en kop te nu, vel? Ej. Ellers kunne vi have te. Nu kommer chaufføren. Hej, chaufføren. Chaufføren er kommet nu. Chaufføren. Yeah. Det er virkelig sejt, det der, man kan kigge op, ikke? Ja, vi kigger op i loftet. Vi faldt vist lige ned. Det var ikke. Ej, det iPod. Min iPod ligger derinde. Ups. Signe har glemt sin iPod. Hun henter den nu. Hun har lige glemt sin iPod. Det går nok. Hun henter den nu. La la la. Ja, Signe, hun er det glemsom. Jeg tror lige, jeg tager min jakke på. Det er lidt koldt. Jeg er inde i bilen. Ej, Signe, du er glemsom. Hvilke jakker? Ja, det ligger der. Sorry. Ja. Det kan ikke skifte det her. Okay, nu skal man lige... Vi spændes fast. Ja, nej, jeg kan vende. Eller jo, vi skal af. Du virker lidt stresset. Hvem er stresset? Mig. Hvorfor? Det ved jeg ikke, jeg skal bare lige sidde i bilen. Middag. Kører turen. Helt ind til byen. Hej, den gik lige ud. Der var ikke mere Ledig plads. ledig plads. Det er det, der hedder. Men ja. Er du træt? Vi er så mange. Hvad? Hvilken kanal vi hører? Hvad skal vi snakke om? Vand. 4. Hvad? Det er bæredygtige... Rigtig branchebil. Ja. Det er Jeg bære. vil lige have tæmt til knæet. Jeg kan ikke læse, når jeg sidder i en bil. Der kommer melding om frivillige på Det er lørdag. typisk. Water you det næste? brain. Ja. Vil du have noget vand? Ja, tak. Water. Tomater. Wow, så. Må ikke Prøv drikke at se, hvor meget grønt der allerede kommet på træerne, ikke? 3. maj. Det er meget flot. Det er 3. maj i dag. Wow. Prøv lige at se. Jeg slutter med at løbe opad. Vores chauffør er ude at løbe meget. Det er lidt sejt, hva'? Ja, det er. Den er så hård. Ja, hvis I kan høre nogen i baggrunden, så er det fordi, der sidder 3 voksne. Det er ikke for hårdt. Og de kan godt larme. Ja, det er det. Meget. Så vi er nødt til at tale lidt. Det giver det ikke, vel? Jeg synes heller ikke, at filme hele tiden. Gør det? Nej. Og så har vi så søen hernede, Må jeg lige se din film? hvor man kan tage hen i sommeren og ligge Hvorfor tog den alle langt og væk? hygge sig her og få en is. Fordi at Og der er mad på os. Ej, nu gør den det igen, mand. For hulsen. Nu kan man ikke lide. Det går nok. Det er okay, det der. Ja, det er okay. Nu er der så gået 2 minutter, eller 2 minutter. Så hernede, hvor man Og vi kan... kører, hvor er vi nu? Knudsø. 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 Nej, Knudsø. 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 Nej, Knudsø. Knudsø. Ja. Ja, det er skønt her. Ja, ikke også? Det var dejligt at få. Ja. Smukt. Du drikker faktisk rigtig vand. Det ved jeg godt. Det gjorde du jo også. Vand er meget sundt. Meget sundt. Hvor sundt. Det er værd at tage hjælp til hver dag. Sikkert. Der er det jo. Nå, Ser du sommer? jeg tror ikke, vi har så meget mere at sige. Kan I have en hyggelig dag, og Det er vi også lidt ses smart, til at toget går ind i Brugs Nej, Galleri. jeg overhovedet ikke. Så man kommer af sig i Brugs Galleri. Nå ja. Altså Signe, hun vi bor lidt langt væk fra Hun hinanden. bor i Ry, jeg bor i Aarhus. Ja, så vi nogle gange så er vi uden hinanden og laver program. Men det skal nok gå. Ja. Så Og så får vi gæster. det gik hurtigt ud.
Men vi ses i næste uge. Der er ikke så meget ledig plads, men Ja. vi ses. Hej!